kradsende kærlighed. Den ene lang side lægges op nu, pensles med æg i kanten. Så lægges den anden side op, læg mørbræden med sammenføjningen op ad gå begge blade. Pensel, dejende pisket æg, sæt bladen midt i ovnen og server mørbræden varm. For vi skal have mørbræd, vi skal en varm mørbræd med brøndkasse og salat til 6 personer i dag. Vi skal have mørbræd, vi skal have en varm mørbræd med brøndkasse og salat til 6 personer i dag. Vi skal have mørbræd, ja, vi skal have en varm mørbræd med brøndkasse og salat til 6 personer i dag. Ja, vi skal have mørbræd, vi skal have en varm mørbræd med brøndkasse og salat til 6 personer i dag. Oh yeah, i dag. Hvad med den der tribute to the